Jeg står her ved siden af en gadelygte, som har fungeret med gas, og det er fra en teknologisk revolution, som foregik i Odense. Det var et gasværk, som blev bygget i 1853, som førte gas rundt til 150 gadelygter, og samtidig med, at man gravede gaskabler ned i gaderne, så gravede man også vandrør ned, så samtidig fik byens borgere ikke bare oplyste gader, men de fik også vand i hanerne. Og på den måde så startede det moderne forsyningsnetværk af alle de ting, vi kender den dag i dag. Og lys i gaderne, det var godt i 1800-tallets Odense. Det var, indtil da havde det været oplyst med 13 lamper, og én gaslampe kunne altså give lige så meget lys som 10 af dem. Det var godt, ikke bare for oplysning i gaderne, men også for byens moral, mente man dengang. Der kunne altså ikke foregå de samme fordybte ting i de mørke gader. Det blev altså præsentabelt og respektabelt for fine herrer og kvinder at bevæge sig ud efter mørkets frembrud. Og der, hvor man brugte den direkte i moralens tjeneste, var i Bordelgade Nygade, hvor på politimesterens foranledning fik man sat en gaslampe op, der lyste hele natten igennem, så politiet kunne holde under observation, hvad der foregik i Bordelgaden, om der foregik noget, der ikke måtte ske. Så det har været moralens vogter, og det har samtidig givet lys i gaden.